Yusuf er for syg til at komme i skole. Sådan har det været i 1,5 år, men heldigvis har et par af hans lærere fundet på en løsning, så han kan være med alligevel. I hvert fald på en måde. Hvilken dato har vi i dag? Det her er Yusuf. Eller altså, det er en robot. Men Yusuf er med på skærmen. Det er godt. Han kan selv styre robotten. Jeg styrer pænt. Jeg kører mus. Og på den måde kan han være med i sin klasse hjemmefra. Jeg har din læsebog, Yusuf. Og nu holder jeg den lige op foran dig. Kan du læse den øverste linje? Sådan, Yusuf. Og næste linje. Yusuf lider af en sygdom, der gør, at han ikke må blive udsat for nogen form for smitte. Derfor kan han ikke sidde i et klasselokale med andre børn. Lad os prøve at stave til Ukraine. Men robotten giver ham mulighed for at være med alligevel. Yusuf? Rigtig. Og i frikvarteret er Yusuf også med. Hej Yusuf! Hej Yusuf! Du skal ikke ud og svømme, gamle Jes. Det er 2 af Yusufs lærere, der har fundet på at bruge robotten. Jamen, det gør jo en verdens forskel, for ellers vil han sidde derhjemme, og så vil han slet ikke se sine klassekammerater og være sammen med dem. Og nu kan han være sammen med dem hver dag og snakke med dem, og han kan fortælle om, hvad han laver. Og de kan fortælle om, hvad de oplever, og på den måde faktisk være sammen. Og for det vandt Francis Nørgaard og Morten Jacobsen i går Politikens undervisningspris, der hylder lærere, der virkelig gør en forskel for deres elever. Så har vi fået sådan en diplom her. Jamen, vi er jo både glade og stolte over det. Og det er Yusuf også. Yusufs lærere vil bruge nogle af de 25.000 kroner, der følger med undervisningsprisen, til at få flere hjælpsomme robotter ind i undervisningen.